Så vi står på Vesterbro ved Råhuset, og vi skal til VM i rock. Det er altså Vesterbro-mesterskaberne i rock. Hvad er dine forventninger til i aften? Mine forventninger er, at nu har vi en fest, som i de gode gamle dage, og det er femte år, vi holder det, så det er sådan en slags lille jubilæum, vi har. Så det glæder mig enormt meget til. Det er en konkurrence. Der er nogle dommer. Hvem skal bedømme vores band til aften? Jamen, vi har jo Trine Trash med fra sidste år, som er en Vesterbro og Frank Terrible, som er musiker i alle mulige kredse. Så har vi Frank Sirenak, som man kender fra B6Beat, Farrock. Så har vi JTEX, som jeg har spillet sammen med en gang for mange år siden, som er en rigtig West Coast-mand, eller Johnny Cash, og, men mest sit eget materiale, ikke? Som har været med i mange, mange år. En rigtig arbejdsmand inden for blues. Har du en favorit selv? Ja, det har jeg. Og jeg siger det ikke. Råhuset Vesterbro, velkommen her til det femte VM i rock. Vesterbro Mesterskab i Rock'n'Roll 2021. Første band på scenen i dag, som er trædet ind i Roadhouse i David Lynch's Twin Peaks univers. Mørkt, poetisk, drømmeagtigt, men lyt nu selv, døm nu selv, drøm nu selv, her er de, The Branches. Og velkommen!
Så nu står vi med JTEX, som også er dommer på VM i Rom. Og JTEX, hvad kigger du efter? Jeg kigger efter, hvordan de spiller sammen. Hvor godt, selvfølgelig hvor godt de spiller, men mest hvordan de spiller sammen, om de kan forme noget sammen, om der er noget nyskabende, noget det må også godt være tilbageskuende, men du ved, en eller anden form for deres eget, ikke? Og melodier, kigger måske også lidt efter, hvor meget ejer de scenen, og tager de den, giver de noget til publikum. Altså for mig rykkede det første band, de havde noget tilbageskuende, et eller andet 90'er, engelsk rock, et eller andet, men de havde også taget deres eget, og hun havde en super fed stemme, de spillede virkelig godt sammen. Jeg var ret imponeret. Næste band på programmet, de beskriver sig selv som et band, hvor old school heavy metal møder stoner rock med et touch af grunge, må vi dog til at præsentere her på scenen. Skin Tuxedo! Yeah! Så vi står med Trine Trash. Det gør jeg nemlig. Yes, og hun er dommer på VM i Rock. Og Trine. Jeg er dommer. Er du dommer? Ja, jeg er dommer. Hvad kigger du efter? Nu har vi allerede set to bands. Er der allerede... Ja. Det er vel noget med, om mennesker er sammenspillet, og mennesker har en idé om dem selv.
nu hvor det skal være original musik, det er jo ikke coverbands, kan man sige, ikke? Og vi har, altså vi taler jo ikke om talent på den måde, men det skal selvfølgelig helst hænge sammen. Jeg kan se, at du nåede at stå foran scenen nogle gange. Er det for at mærke stemningen, eller for at se, om du bliver blæst bagover? Det er også for at se, hvad for nogle pedaler de har, men det er fordi, lyden er jo tit anderledes fra, hvis du står i siden, eller hvis du er nede i fronten. Nogle gange lyder det faktisk bedre, hvis det blander med kasserne, aka monitors. Så det er jo også for at få et helhedsindtryk. Nu skal vi have nogle frustrationer ud. Vi skal have noget eftertænksomhed ind. Det er mørkt, det er alternativ, det er rock and roll. Det er The Deadly Sons. Velkommen. Ignore the rest of the sports.
Sirnak. Af alle de bands, hvad kigger du efter? For det første tror jeg, at jeg er den mest bløde dommer af de tre, der har jeg. Jeg tror, jeg er Etta Cameron her. Men jeg kigger... Noget, som jeg skrev ned mange gange i mine noter, det var, har været troværdighed. Jeg kigger meget efter, om det hænger sammen. Om de folk, som står og spiller på det instrument, og det ligner en guitarist, og føler sig hjemme i det, og trommeslager og så videre. Især frontfiguren, det kan man ikke komme uden omkring. Så troværdighed, og så også lysten til at være der. Også, at man ligesom kan se, at de har øvet sig, og de spiller sammen. De er tight, det kan jeg meget godt lide. Når det skal være tight, så skal det også være tight. Der har været nogle gode bud i aften. Lige en række fra Dybbelmølle. De er samfundskritiske, de er sarkastiske, de er humoristiske. De er bakket op af en guitar, der lyder som en enhjørning, pakket ind i regnbuestøv. Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, på scenen her i Aarhuset til BN Rock 2021. Smør! Go!
Så nu siger du her til Cameron. Nu har vi jo kun hørt 4 bane indtil videre. Ja. Men hvem har fået det største femtal? Det der skal jeg afslå det nu, helt seriøst. Det skal du bestemme. Okay, men jeg kunne rigtig godt lide... jeg har meget bred smag, men jeg kunne godt lide noget, jeg kalder for vegansk punk. Men en trio, bas, guitar og trommer. Det kunne meget godt lide, spille rigtig godt sammen. Og man kunne se, at de mente... Eller, med et blink i øjet, så mente de fuldstændig det, de gjorde. Og det synes jeg var utroligt troværdigt. Der har været meget, meget spændende og gode vokalpræstationer. Især i første band. Meget gode forsanger. Så får vi se senere. Rainer! Vesterbro! Hey! Sidste band i aften. Det er Noise. Det er Rock. Og jeg visker. Det er Pop. Det er seriøst. Det er intens. Bandet hedder noget så smukt som S-O-R-E. Byd velkommen her til Soul! Yeah! Thank you.
tak, de er så dejlige. Tak for jer, for os af i hvert fald. Vores dommertrio bestående af Trine Trask og Jay Tech og Frank Sianak har fundet en vinder. Jeg kan lige sige, at det var ret svært, hvis det var virkelig, virkelig nogle gode bands. Fem gode bands. Eller fire, eller hvor mange det var. Vi snakkede om, det svingede rigtig godt. Og det var tight. Og det var sammenspillet. Stor musikalitet. Så har vi skrevet noget poetisk også. Jeres personlige befrielse blev vores alles befrielse. Guess who, motherfuckers? Så har vi også skrevet, det var vegansk punk. Og vi skrev også, vi kan ikke lugte din tær, men vi kan mærke din ånd. Hvem tror I det er, motherfuckers? VM i Rock 2021. Smør! Vinder VM i Rock. Hvordan er det? Wow!